Hej og velkommen til den her korte video, som har til hensigt at vise, hvordan vi kommer ind på vores øh, forskellige platforme. Det er sådan så, at for at I får verdens bedste afsæt, så skal vi også have styr på hvordan vi bruger vores digitale tilgange. Og det gør vi i det her tilfælde ved, at vi åbner vores Google browser og går op og skriver neg.dk. Så bliver vi ledt ind til vores nye hjemmeside her, og herinde der kan vi læse en masse om vores uddannelser og generelt om skolen. Vi kan finde forhåbentlig svar på de spørgsmål, vi har til, hvordan det er at tage en uddannelse på NEG. Vi kan også rulle ned her, til vi kommer ned til bunden. Så er der blevet lagt nogle links ind til de ting, vi skal beskæftige os med. Når man er inde på et skoleforløb her på stedet, så har vi noget fraværsregistrering, som foregår inde på Lexio. Så inde på Lexio kan man se fravær. Man kan også se sit ugenlige skema. Så det er den, man ser det. Vi skal også bruge den her fan, der hedder Moodle. Moodle er vores digitale platform, hvor vi samler alt vores materiale og vores teori slash opgaveoplæg. Det er også herindefra, at vi linker til lærebøger og til de ting, der er relevante for jeres uddannelse. Så hvis vi prøver at klikke på den, så vil I blive vist sådan et startskud på, at I skal gå ind og udfylde et Microsoft login. Det er typisk jeres nyoprettede skolemail. Det er det, man taster ind her. Der vil så stå NEG nu, her tænker jeg. Så er det jeres egenvalgte kode. Hvis ikke jeres egenvalgte kode, så er det typisk jeres fødselsdato. Så klikker man på log på, og så bliver man faktisk ledt ind til herinde, hvor det hele det starter. Det er herinde, at man skal finde det hold, man er på. Her i betjeningspanelet kan I se de tidligere hold, der har været. Det er ultra vigtigt, at I kender jeres holds initialer, kan man sige. Det er typisk TØ, og så 5 cifre, og henholdsvis et A eller et B. Og A og B, det er egentlig kun for at illustrere, at der er 2 hold. Man skal selv gå op med sit erhvervede viden inden for hvilke klasse man skal gå i. Skal man selv gå op her i Moodle, rum i Moodle, og gå ind under den, der hedder undervisning. Så skal man søge sit kursus. Det er der, vi skulle bruge det der TØ og de 5 cifre og et A eller et B. Måske slet ikke et A og B, hvis der kun er et hold, så står der ikke noget A eller B. Men det er her, vi skal skrive det, så vi kan komme ind på den rigtige, det rigtige forløb. Så når det er gjort, så burde man være klar til at komme ind på noget, der minder om det her. Og herinde, der vil jeres respektive undervisere tage den fra og fortælle jer og forklare, hvad de forskellige faner betyder. Tak.